dåb. Og jeg taler selvfølgelig til dig, Lisbeth, men jeg taler også til alle jer, der sidder derhjemme. De mange tusinder, som igennem årene har fået lov til at høre budskabet om Jesus, om troen på Jesus. Og der er noget, jeg ikke har talt så meget om. Det vil jeg gerne tage lidt mere hul på i dag. Det er nemlig det, der hedder dåb. Jesus han sagde til disciplene, gå ud i hele verden, forkynd det gode budskab for alle mennesker. Og så kommer det. Den, der tror og bliver døbt, skal blive frelst. Men den, der ikke tror, skal blive fordømt. Hvad var det, der stod? Der stod, den, der tror og bliver døbt. Kære venner, det er det, der er den rigtige rækkefølge. Troen er grundlaget for at kunne blive døbt. Troen på Jesus, den giver os jo et helt nyt liv. Ja, ikke bare et nyt liv, den giver os et helt nyt, evigt liv. Det står sådan her, I er blevet født på ny, ikke til et midlertidigt liv, som det jeres forældre skænkede jer, men til et helt nyt, evigt liv. Og det nye liv, det kommer fra Kristus. Troen giver os et helt nyt, evigt liv. Det står videre, når man bliver en kristen, bliver man et nyt menneske. Man er ikke længere den samme. Man har begyndt på et helt nyt liv. Paulus han siger det her sådan. Det er ikke længere mig, der lever, men Kristus lever i mig. Og det liv, jeg nu lever som menneske, det lever jeg i troen på Guds søn, som elskede mig og gav sig hen for mig. Der sker noget, når vi tager imod Jesus. Så bliver vi til nye skabninger. Hvad med det gamle? Det gamle liv, som er forbi. Ja, hvad gør man, når nogen dør? Ja, så bliver det døde legeme begravet. Det er også det, dåben er et billede på, at vi afslutter et kapitel, det gamle er forbi, og gennem dåben så lægger vi det af os, og så står vi op til det nye, evige liv. Jesus selv ønskede jo at blive døbt. Der står, at Jesus han forlod Galilea, tog ned til Jordanfloden for at blive døbt af Johannes. Men der står, Johannes vægrede sig. Jeg trænger til at blive døbt af dig, og nu kommer du til mig, sagde han. Men Jesus svarede, gør det alligevel, for så gør vi begge det, der er Guds vilje. Det fik Johannes til at give efter, og han døbte Jesus. I samme øjeblik Jesus steg op af vandet, åbnedes himlen over ham, og Guds ånd kom ned som en due. Den blev over ham, og en stemme fra himlen sagde, dette er min elskede søn, jeg glæder mig over ham. Det var rigtigt for Jesus at blive døbt. Det var Guds vilje. Derfor er det også rigtigt for Lisbeth at blive døbt. Det er også rigtigt for dig at blive døbt. Det er Guds vilje med os. Så kommer det her spørgsmål. Hvem kan så blive døbt? Hvad kræves der for at blive døbt? Hvilke regler er der? Er der nogle specielle regler? Er der noget specielt, man skal leve op til for at blive døbt? Det er der et klart svar i Bibelen på. Det er en beretning om Filip, der af Helligånden bliver draget ud i ørkenen. Og derude i ørkenen, der møder han en etiopisk hofmand. Han kommer kørende i sin vogn, og Filip ser den her hofmand. Han sidder og læser ud af profeten Esajas. Og så stiller Filip hofmanden det her spørgsmål. Forstår du egentlig, hvad du læser? Nej, sagde manden. Så begyndte Filip at fortælle om Jesus. Og da de havde kørt en tid,
kom de til noget vand, og så udbryder hofmanden, se, her er der jo vand. Er der noget i vejen for, at jeg kan blive døbt? Her er vandet. Er der noget til hinder for, at jeg kan blive døbt? Så svarer Filip, hvis du tror af hele dit hjerte, kan du blive døbt. Det er grundlaget for dåben. Hvis du tror af hele dit hjerte, kan du blive døbt. Og så svarede hofmanden, jeg tror, at Jesus Kristus er Guds søn. Så standsede han vognen, og både Filip og hofmanden steg ud i vandet, hvor Filip døbte ham. Dåben, det er et farvel til det gamle liv. Dåben, det er begyndelsen på et nyt, evigt liv. Jeg vil gerne læse lidt mere omkring det. Der står sådan her, I tog afsked med det gamle liv, da I blev begravet i dåbens vand, ligesom Kristus blev begravet, og I opstod fra dåben til et nyt liv sammen med Kristus. Fordi I tror på den Guds kraft, der oprejste ham fra de døde. Gud har givet jer et nyt liv, ligesom Kristus fik et nyt liv. Så kære venner, kære Lisbeth, der kræves 2 ting for at blive døbt. Vi har masser af vand, og jeg ved, at du har tro. Så derfor er grundlaget i orden. Og derfor synes jeg, at vi nu om et lille øjeblik, så skal vi gå ned i vandet og gennemføre dåben. Og jeg vil også sige til jer, som nu har lyttet til det her budskab. Du har taget imod Jesus. Du tror på ham. Og hvis det med dåben taler til dig, det var rigtigt for Jesus, det var rigtigt for hofmanden, det var rigtigt for Lisbeth, det var rigtigt for mig, da jeg tog den beslutning. Hvis også det taler til dig om at blive døbt, så kan jeg sige til dig, vi planlægger lørdag den 14. september kl. 14 her i Farum i vores pool og døbe nogle af jer, som måtte ønske det. Og det du kan gøre, det er jo, send mig lige en messenger kort omkring dit ønske om dåb, så vil jeg kontakte hver enkelt af jer, så vi kan aftale nærmere om, hvordan vi skal praktisere det. Lørdag den 14. september kl. 14 her i Farum. Og ellers, Lisbeth, nu vil vi gå over til dåben, og jeg skal lige have min mikrofon pillet af. Sådan der. Nu må vi ned her i. Skal jeg lige stille ned og hjælpe dig, vi skal. Mikkel, du skal ikke i. Så kommer du herover, Lisbeth. Lisbeth, tror du, at Jesus Kristus er Guds søn? Ja. Og han er din personlige frelser? Ja. Så vil jeg døbe dig i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Tillykke! Tak. Tillykke, Lisbeth.